Jeg strikker lidt videre for at kunne vise jer, hvordan det kommer til at se ud, når man laver indtægninger, som jeg vil vise jer, hvordan man gør lige om lidt. I kan se, der ligger en række med masker her, som stopper, og det gør det, fordi at jeg har lavet indtægninger her, så der bliver færre masker på pinden, hvilket gør, at ærmet bliver smallere. Og nu vil jeg vise jer, hvordan man laver de her indtægninger. Så jeg strikker forbi min maskemarkør, det skal du altid gøre. Og nu kommer jeg til den 12. omgang for mig, som er en pind med med retmasker, undskyld. Og det kan jeg jo se, fordi jeg lige har strikket en omgang med rib, der ligger en vrangmaske der. Og når jeg så skal lave indtægning, så skal jeg strikke 2 masker sammen. Så de her 2, der går jeg ret ind i begge masker. Så forfra fra venstre side går jeg ind i de her 2 masker samtidig. Det ser sådan her ud. Så skal jeg om at gribe fat i garnet og trække garnet med tilbage igennem begge masker. På den måde har jeg reduceret 2 masker til 1 maske. Og nu strikker jeg hele vejen herom på den anden side af maskemarkøren, hvor jeg skal strikke de her 2 masker sammen også. Nu er jeg nået hen til de sidste 2 masker på omgangen, og de skal også strikkes ret sammen, så jeg går fra retsiden ret ind i begge masker samtidig. Det kan godt være lidt svært, men det kan altså lade sig gøre. Gå om og gribe fat i garnet. Træk garnet igennem. Men jeg vil også lige vise, hvordan du laver indtægninger på din ribomgang, som jeg kommer til nu. Så her skal jeg kigge efter, at jeg skal få min indtægning til at passe ind i perleribmønstret. Og det jeg egentlig kigger efter her, det er, hvad min tredje maske, altså den her tredje maske på venstre pind er, og det er vrangmasker. Og derfor så skal jeg strikke de her 2 masker ret sammen. Hvis den tredje maske på pinden havde været en ret maske, skulle jeg have strikket dem vrang sammen. Og så fortsætter jeg perleribmønstret, indtil jeg når hen til masken før omgangsstart, som jeg også viser lige om lidt, og der skal du strikke ret sammen igen. Jeg er nu nået til de 2 masker før min markør, som er sidst på omgangen af min ribomgang, og nu skal jeg også lave en indtægning, og her skal jeg kigge på den tredje maske før omgangsstarten, så det er 1, 2, 3, altså den første maske på min højre pind, og det er en ret maske, kan vi se, der ligger her. Så de her 2, dem skal jeg strikke vrang sammen for at få dem til at passe ind i perleribmønstret. Og det jeg gør, det er, at jeg går vrang ind i begge masker, og så gør jeg om og strikker en helt almindelig vrangmaske, men bare med, hvor jeg fører tråden igennem begge masker, og på den måde reducerer jeg 2 masker til 1 maske. Her har jeg lavet, her bliver sådan en retmaske bliver til en vrangmaske, og det er altid, der kan du se, du har lavet din indtægning. Det er, når der kommer til at ligge sådan en her boble af en vrangmaske over sådan en række med perlerib her. Så der har jeg lavet en indtægning, og så efterfølgende, så kan man se, at der på hver omgang, der ligger der en retmaske her, og en vrangmaskeboble der, en retmaske, og en vrangmaske, og en retmaske, og en vrangmaske. Og så kan jeg jo tælle efter boblen her, der kommer efter et afbrud af masker. Der kan man se, så jeg tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så har jeg en omgang på pinden, som er min 11. omgang. Og efter 11 omgange, der skal jeg strikke indtil. Jeg skal nu i gang med at strikke rib i bunden af mit ærme, så jeg tager min rundpind 6 mm i brug. Og nu skal jeg så fortsætte med at strikke retmasker der, hvor der er retmasker, og vrangmasker der, hvor der er vrangmasker, men på hver omgang skal jeg strikke rib. Og det er drejet rib, så derfor så skal jeg om i min retmaske herom og strikke vrangmasken almindelig vrang.
i retmasken her om mit bagerste maskeled. Så jeg strikker en drejet retmaske og så videre. Sådan fortsætter jeg det antal centimeter, der står i opskriften. Du kan også lukke af med italiensk aflukning, som er det, jeg vil gøre nu. Der skal du sikre dig, at den første maske på pinden her er en vrangmaske, og så kan du ellers bare gå i gang. Du skal starte med at gå ret ind i vrangmasken. Jeg har vist det her lidt mere gennemført i bunden af sweateren, så den kan du eventuelt se igen, hvis du lige er lidt i tvivl. Når du starter, så skal du lige starte med at finde retmasken herovre på din højre pind, og det er altså kun en indledende øvelse, før du går i gang. Og så skal du gå over i retmasken på pinden og trække tråden igennem begge. Og nu skal jeg tage tråden. Lad den så lige rundt om der. Det skal den ikke. Jeg skal lige have pinden henover. Det hele er lidt stramt her. Sådan der. Strammer til. Og nu skal jeg have tråden frem ind i vrangmasken. Og nu kan jeg løfte begge de her 2 masker af. Og så skal jeg gentage, at jeg tager ret ind i vrangmasken. Og nu skal jeg finde den aflukkede maske her nede i arbejdet her, og den er lige under hernede, og jeg skal ind i det venstre ben i den her aflukkede maske, og så skal jeg ind i masken herover. Og så skal jeg lige sørge for, at den ikke går rundt om tråden der. Og så skal jeg strikke frem ind i vrangmasken, og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt. Og tager den her af. Og så gentager jeg min sweater på vrangsiden, og jeg er her ved halskanten, og der er der blandt andet fra min opslagskant sådan en tråd her, som jeg skal have hæftet. Jeg har sat tråden over i en uldnål, og jeg skal i gang med at hæfte nu. Der hvor jeg hæfter for at få det til at være ret usynligt, det er den her vej på langs. Og der skal jeg finde de her buer. De ligger hele vejen her langs og går op og ned, alle de her buer. Du kan se dem også her. De bevæger sig op og ned, og dem skal jeg følge, så jeg skal finde en række, jeg vil følge. Nu vil jeg følge den her række. Så går jeg op og ned og op i buen og ned i buen og op i buen og ned i buen og op i buen og ned i buen, og sådan fortsætter jeg. Og når jeg føler, at jeg har gjort det nok gange, så trækker jeg tråden igennem. Og på den måde så får man altså en meget usynlig endehæftning, og så kan man lige binde en knude her, hvis man vil være helt sikker på, at det ikke går op. Jeg har nu fundet en elastiksnor frem, som er lidt længere end hele vejen rundt om halsen, og jeg har klippet den og sat den ind i min uldnål. Og jeg vil nu vise, hvordan jeg påfører den i halsen. Jeg går op i toppen af halsen, helt op i toppen med uldnålen, og så kører jeg uldnålen hele vejen rundt oppe i toppen mellem de 2 lag strik. Så jeg skal sørge for at føre uldnålen rundt mellem de 2 lag strik, fordi hvis uldnålen kommer ud et sted, f.eks. her, og så går ind igen der, så vil man ikke kunne se den hvide elastiksnor. Så derfor så skal uldnålen blive ved med at være inde mellem de 2 lag strik, og jeg rykker bare uldnålen frem med mine fingre på den her måde. Nu har jeg været en tur hele vejen rundt om halsen med min uldnål, og jeg sørger nu for at få uldnålen ud igennem det samme sted, som jeg tog den ind, og så får jeg lige taget uldnålen ud, og så får jeg strammet halsen så meget, som jeg nu synes det bliver pænt, så jeg lægger faktisk lige trøjen ned foran mig, og så prøver jeg lige at se, hvordan jeg synes det ser pænt ud. Og det synes jeg, det gør nu, så jeg lidt pinder en knude og får skubbet elastiksnoren helt ind, så man ikke kan se den.